På vegne af Silkeborg Motion og Triklub, og det er rigtig hjertelig velkommen til den her 33. udgave af Silkeborg Triathlon. Er I klar? Yes! Det kan I gøre meget bedre. Vi kan ikke høre jer over. Hvad er leder? Er I klar? Yes! Sådan. Vi har et rigtig godt race. Thank you.